Nå, så har jeg noget John Winter på bedre tider. Del 12, dag 45. Okay, det har jeg begyndt at lave der. Del 12 af dag 45, 500 dage. Jeg har altså inden jeg lavede det der John Winter på bedre 1000 dage, så har jeg lavet en 500 dage. John Winter på bedre tider 500 dage. Så de 500 dage var ikke nok, fordi jeg er oppe på dag 640 nu. Ud af de 1000 dage der. God fredag 4. Det er så i morgen. Et år, tre år siden i morgen. Altså, så er det jo bare tusindvis af videoer. God weekend og fredag. Men så jeg har jo så lavet de videoer. De eksisterer jo og ligger der. Kom godt igennem fredag nat. God lørdag 5. oktober. Nu begynder jeg at skrive dato, så nu er det nemmere at se, hvornår det er fra de videoer. De står så under to år siden nu. Men der er jo så sket, jeg ved ikke om der er sket meget, men jeg har tabt mig 30 kilo. Jeg har tabt mig, og jeg har jo betalt min afdrag. Det var sådan set det eneste, der er sket jo. Spiser kebab på en bænk, men det er så også før det der coronavirus-pandemi starter i januar-februar 2020, så jeg forhøjer mit online-lån der igen i oktober. Så en masse, der kan jeg godt køre. Der kører jeg jo ikke fint, men jeg kan godt køre der. American Truck Simulator. Ja, det er det, jeg optager på min så optager på skærmen her. Very nice. So you never know what we see. I've never been here. Men der kan den godt køre okay der. Det er så meget afslappet at gøre det for at slappe af jo. Så bare køre derud af og klore ud af vinduet. Jeg kan se, jeg er på enden af vejen. Jeg er ved endestationen her. Jeg skal af, man kan se det ud tid. Man kan ikke rigtig se teksten, men det er jo så optaget med det her kamera, jeg optager med nu. Det kan godt optage tydeligt, men nogle gange går det ud af fokus. Så man kan ikke engang læse teksten, hvad der står der. Nej, det ligner en rasteplads eller sådan noget. Nej, nu står den mere tydeligt. Nu kan man godt læse, hvad der står. Ej, det er svære reklamer, der skal lyden af. Så jeg ikke får copyright strike. Så der kørte den da okay dengang i tre år siden, men der, jeg ved ikke hvad de har lavet om, hvorfor den kører så dårligt nu, men det er fordi de har ændret grafikken. Den begyndte lige pludselig at køre den mega dårligt. So, where are we driving? Skal du se. Go to Klamath Falls. Men det er jo på engelsk jo. Explore this road a little bit. Men det er jo ikke nogen, der spiller det spil så meget. Yes, så lad os lukke den ned. Der er lige kommet en sms mere. Jeg må lige tjekke, for det har lige betalt min regning i dag. Det er en fra DJI der. DJI Store Days Coming. Det er sådan noget. Det der DJI, det er dem der laver droner og de der kameraer. DJI Osmo Pocket og DJI Pocket og DJI Action. Så er vi 6. oktober. Og jeg kører så, der er så 650. Tak for den uge, det har jeg lavet mange år, det gjorde også i går, eller sådan en. Så min natmad, boller i karry. Så er det mandag den 7. oktober.
og jeg kører så en masse, men det er jo så, jeg begynder at høre om den der mærkelige lungesygdom i Kina i januar eller sådan noget, begynder at se på Twitter alle foto af en mærkelig lungesygdom, og store byer bliver lukket ned i Kina. Folk bliver tvangsisoleret af deres lejligheder, de bygger hospitaler der på få dage, og rygter om tusindvis af døde og krematorieovn og sådan noget. En virusudbrud, så spreder det virusudbrud så, de lukker så ikke flytrafik ned fra Kina, så spreder det virusudbrud så i januar-februar fra Kina til Italien, til Norditalien. Fordi der er mange kinesiske turister, tager jo så til Venedig og sådan noget. Og så var det et skisportssted også i foråret der, 2020, så det var så lige før coronavirus-pandemien. Jeg får næsten 3.000 tilbage i min varmeregning. Så det gør jeg nu ikke nu mere. Det er så i 8. oktober. Så jeg kommer hjem, og jeg er hjemme i en varme, lukker lejlighed. Jeg har lige åbnet alle vinduer og døre, bare sådan lige, jeg kan holde ud at være her. Men nu er det heldigvis efterår nu. Yes, jeg var heldig igen, så jeg fik næsten 3.000 tilbage i varme. Og de bliver trukket fra min husleje i november. Men jeg har allerede kvitlån på 2.000, så det er jo næsten allerede det, jeg har brugt næsten så. Så, men det er jo godt nok, det vil sige, så plejer jeg den lige igen, måske. Yes, jeg har også 5x1250, jeg har lige ude at gå en tur. 5x1250, hvad for noget? Jeg kan uploade det nu. Nå, jeg får så 3.000 tilbage i varme. Det er i november 2003 år siden, men det går så til 2.000 til kviklån, så jeg har nok ikke nogen penge i november alligevel, selvom jeg har de der. Og sådan kører det bare derude, og det er så onsdag den 9. oktober. Så spiser jeg boller i kar igen, så jeg kører American Truck, og så spiser jeg og laver noget. Jeg spiser 3 tunmader. Så har jeg den der, John venter på bedre tider, 500 dage. Det er så fredag den 11. oktober. Men der er så lavet, altså hele 2019, jeg har jo lavet video hver eneste dag. Lige siden jeg er nærmest, ja, det ved jeg, kan gå helt tilbage fra 2018. Jeg tror sommeren 2000, jeg begynder at lave video hver dag. Jeg har lavet video hver dag over 4 år, så fra i starten af 2018 jo, men jeg lavede ikke så meget video i, jeg var faktisk mere eller mindre gået stå med at lave video i 2017. Jeg har kun lavet 30-40 videoer hele 2017, også gået mange, men så fik jeg lige pludselig en masse subscriber i december, begynder at få subscriber. Jeg havde jo 100 subscriber kun for eksempel indtil til november og december. 2017 havde jeg jo kun, jamen jeg tror slet ikke, jeg har lavet noget video i hverken oktober eller november. Jeg har ikke lavet noget video mange måneder. Så er det den 12. oktober der, 2019. Så er det noget med mit hukommelseskort. Jeg tror, det var faldet på gulvet. Mit SD-kort blev væk. Det er sådan en lille mikro, ja, det kan ryge altså ind under et andet, det ligger nede på gulvet eller et mærkeligt sted, så har jeg så fundet det. Jeg har fundet det der SD-kort eller et mærkeligt sted på gulvet. Og så kører jeg en masse American Truck Simulator. Popper popcorn. Så er det den 14. oktober. Ja, men der er jo så 16-17.000 videoer. Jeg er ikke engang oppe på video nummer 10.000 nu. Det er så den 15. oktober 2019.
Så er det den 16. oktober. Sådan går dagen, det er som sagt, men der er ikke nogen mennesker, der har tid til at ligge og kigge 20.000 videoer af en mand, der bare render rundt i sin lejlighed og ikke laver noget der. Så er det den 18. oktober. Men de er der så, de ligger der på min YouTube-kanal. Så derfor, jeg vil nok altid, jeg vil få mange tusind visninger hver måned, og selvom jeg stopper med at lave video til YouTube, jeg vil nok have mange tusind visninger, selvom jeg ikke uploader noget video mere resten af mit liv. Så kører jeg Eurotruck. Russian Open Spaces, det var noget meget sjovt at køre der. Det er sådan kæmpe. Det er så heldigvis optaget på engelsk, så det kan være, at jeg kunne få nogle visninger på den gang. Tak for det nu. Det er sådan en, jeg laver sent søndag aften. Så laver jeg også en ekstra, som kan komme godt igennem søndag nat, så kan jeg lave en ekstra. Så har jeg været Netto og købt 44 kroner. Jeg laver pomfritter, som jeg har gjort mange hundrede gange. Så er det den 23. oktober. Og jeg har været Netto, bager, boghandler. Natmad, boller i karry, som jeg har spist flere hundrede gange. Så er det torsdag 24. oktober. Så går jeg en tur. Det er så noget med, det skulle jeg have gjort noget mere af. Så det kan jeg jo gøre. Nu er det jo fint hver dag, jeg kunne gå en tur. Gå en tur ned mod skoven, og så tage det der pocket, gamle pocketkamera med. Det kunne jeg gøre. Og så kunne jeg lige gå lidt derned, inden jeg starter med optag. Det kunne vi gøre det. Så lige komme ud og spise chips og slik og sådan noget. Og mere pomfritter her. Så er det 27. oktober. Og så spiller jeg My Summer Car, som jeg ikke rigtig kan finde ud af. Det er ikke lykkedes, og aldrig lykkedes mig at bygge den bil der. Jeg fik bygget meget af den på et tidspunkt, så startede jeg, så brændte mit hus ned, tror jeg. Mit hus brændte ned, og så startede jeg et nyt spil. Det der spil med sommerkar, det er ikke engang sådan specielt sjovt at spille den. Det er, du har sådan et hus langt ude i en skov, det hus her. Så skal du bygge den der bil, der holder, den er helt skilt ad, så skal du bygge den. Og så er der en mulig ting, der gør, og så mangler man penge og mad, og så går der ild i alting, og man dør og alt muligt. Man skal køre mega langt væk, der ligger en købmand sindssygt langt væk der, og så er der sådan en sø med sådan en jolle, man kan køre rundt med. Ja, man kan sejle rundt med sådan en jolle, og så er der en lille ø med sådan en lille et sommerhus, sagt, og så er der sådan en lille mini-værshus der, hvor der sidder de der to, de sidder der fulde og sidder og snakker på finsk sammen. Så går man og drikker sådan øl, man skal drikke hele tiden, og nu skal man ryge. Nu skal man ryge hele tiden for at undgå for stress. Så er der sådan en spilautomat, der er sådan en knallert, man skal ligge og køre rundt på og hente benzin og sådan noget, som hele tiden vælter på og sådan noget. Der kan man fange fisk og grille det og sådan noget. Så, men der så, så er der en traktor også, man kan køre nogle hug branden og så køre hen. Det er den der bus, man kører rundt med. Det er pejsen i huset, hvor man, den sætter ild i hele huset. Og det er køkkenet i huset. Så, og der er så på den der by Peragi, og der er sådan en der ude i skoven, er hver lørdag, der er bal ude i skoven, er der sådan et sådan en festpavillon, der er fest hver lørdag, hvor folk tager ud og slås og drikker og sådan noget. Der står sådan en band, det er det band der står der.
og synger, så er der rally hver søndag. Og det går ud på, at man skal bygge den der bil, og så skal man deltage i det der rally på den grusvej, og så skal man vinde. Så man skal lige have bygget den der bil inden, jo. Så det var fint nok. Det var godt nok spil. Det var sådan anderledes end alle mulige andre. Og så begynder jeg at spille det der Gold Rush. Det kan stadig godt køre på mit, men det er mest, at du skal se grave med sådan en gravko. Du skal sidde, jeg er ikke god til at grave med den gravko. Så jeg har ikke fået mange på 9 visninger. Gold Rush. Nej, der er, du skal grave, så har du sådan en, der skal filtrere dit grus. Men mest af tiden sidder man og graver med sådan en gravko. Det er sådan lidt besværligt for mig, fordi tit jeg er træt og sådan noget, og koordineret. Man skal bevæge på en bestemt måde og svinge den der gaffel, grave op og lukke og sådan noget ting. Man skal sidde og gøre det 10.000 vis af gange. Det gad jeg altså ikke. Jeg gider ikke sidde og grave med sådan en gravko 1.000 timer der. Så det var derfor, jeg tak for, så er jeg fødselsdag her. Tak for jeres fødselsdagshilsen. Jeg fylder så 53 år. Det har jeg så, okay, min 53 års fødselsdag her. Den 4. november. Jeg fylder så 56. Det er bare det samme, jeg bare sidder lidt, men jeg kan også bare gøre noget andet, og jeg kan også bare hæve 1.000 kroner, tage til København, cykle ind til København og drikke nogle øl og sådan noget. Så bare for at komme, jeg har ikke været i København snart 7-6 år, så man bare for at komme til København og lave noget video. Så ikke at drikke øl og sådan noget, bare komme ind til København, cykle afsted om formiddagen og komme ind, spise en kebab inde på et eller andet sted der. Kom ind på Rådhuspladsen og filme mig der, gå ned ad strøget og filme, så det er der i hvert fald noget nyt på min YouTube-kanal. Jeg har ikke nogen video, hvor jeg går ned ad strøget. Så det kommer jeg nok heller ikke, så. Så er vi i november. Jeg spiller Gold Rush. Det bliver så træt i den der gravkog, man skal så. Mest af tiden, man skal svinge den der arm, man skal svinge rundt, og så skal man grave den der på spidsen af gravkuglen, skal man få den op, og det skal sådan koordineres, ligesom jeg gør det her. Og det gider jeg så ikke, så gør flere tusind timer der, med sådan en åndssvag gravkugle, man skal så grave med den der. Man kan ikke ansætte nogen i spillet til at gøre det, altså man kan ikke hyre sådan en gravkuglesfører, som skal sidde og grave det, det skal man selv så gøre. Så det er det der, så graver der, så bliver jeg træt af det. Så graver med den der åndssvage gravko. Man skal svinge den ind, og så skal du grave, og så skal du flytte den hele tiden. Så er jeg udgået en tur bag kirken her. Men jeg er oppe på 27.000, så spiller jeg det der Rust. Nej, jeg spiller ikke Rust. Jeg spiller det der Gold Rush. Der er et andet spil, der hedder Rust. Nej, Rust er UST. Det er sådan et overlevelsespil. Det kunne jeg heller ikke finde ud af. Nej, så graver jeg i hånden. Så har jeg nok startet et nyt spil. Jeg graver i hånden. Med spansk, så var sjovere bare stå og grave i hånden og ved en flod og stå. Så det er den der åndssvage gravko. Så bliver jeg træt af det, og så kører jeg videre der. American Truck Simulator. Jeg ved ikke om meget, men jeg vil bare starte med at vise min ældste video, så scroller jeg op, og der er jo så 27.000. Så er den 17. november der. Strømmen er rød allerede på det kamera her.
så vi ikke engang nå at blive færdig med 2019, og så må vi fortsætte i morgen eller i aften.